Hej allesammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi... Hvad fanden? Hvad skal der? Jeg ved, hvad der skal gøres. Sådan der. Så her for tiden, der kører der noget mainstream lort, som hedder... I følger os jo min dag. Men hvis I kender det, så ser det nogenlunde sådan her ud. Hej allesammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave min følgerstorm i dag. Så I får simpelthen lov til at bestemme, om jeg må gå hen til den gyng der. Skal vi lige se, hvad tegnene siger? Wow! 100%! Yes! Yes! Nu må I simpelthen bestemme, om jeg må gynge på den her meget f***. Yes, man! Sådan, man. Hvor er det vigtigt. Sådan. Okay, følger. Så I må simpelthen bestemme, om jeg skal hen på trampolin. Yes, man! Sådan! Hvor er det vigtigt! Wow! Hvor det var nok ikke sjovt. I får simpelthen lov til at bestemme, om jeg må gå ind igen. Yes, man! Hvor er det... Det skal stoppes! Nej! Fucking nordskilt, man. Men jeg gider ikke have sådan noget mainstream lort på min kanal. Det kan jeg godt fortælle jer. Den her kanal, no mainstream here, man. No mainstream. Hvis man kigger på mine videoer, så er det original content, original content, original content stablet op på hinanden. Altså, der er nothing here, man. Så hvorfor starte nu? I den her video skal vi faktisk bare lave alt muligt koren, som ja, stort set ikke har noget at gøre med den der challenge, der min følger og styrer med dag. Okay. Men man kan kalde det, er min følger og styrer med dag, ish. Først Morten, der startede den her trend her, og så har folk så bare kopieret det. Og før Morten, der var det Fie Lausen, som Morten han så kopierede fra. Og før Fie, så var det... Det var satans. Det må jeg give dig, Fie. Okay. Så nu har vi fundet en ny location. Stuen. Så den næste person, der får lov til at bestemme, om jeg skal... Ham eller hun får lov til at bestemme, om jeg skal gå ud på vejen, og så bare lave en mulig koren ting. Sådan nogle... Fuck mærkelige ting. Det bliver simpelthen en... En fremmed. Så fordi der ikke er nogen fremmed her i nærheden, fordi at ja, vi bor midt ude på Bæland. Se, der er en mark der. Se, der er en mark der. Oh my god, en mark. Det betegner lige, at vi er så langt ude i Bæland, man kan komme. Så bliver der sgu på... Wow. Så bliver der sgu på telefonen. Ej, jeg filmer ikke. Det er simpelthen løgn. Det er rigtigt. Og hvor jeg har disse kontakter fra, altså ja, det er jo lige meget. Så nu er det tid til at finde en random gammel dame. Kom et gammelt navn, mor. Et gammelt navn, som gamle mennesker bruger. Magdalene. Jeg kommer også med et dansk navn, der faktisk bliver brugt måske nogle steder i verden. Yes. Håber ikke, jeg fucker det her. Studis, den ringer. Åh, jeg skulle ikke skjule nummer til. Oh. Nej, jeg kunne da ringe. Okay, jeg bliver til at tage et nyt nummer nu. Okay, here we go. Nej, jeg kræfter på stadig ikke skjule nummer til. Oh my god. Jeg må ringe til to personer, uden skjule nummer. Here we go. Hej, er det her Yrsa? Ja. Nu skal du simpelthen høre her, du er den heldige vinder. Ja, ja, jeg hører, jeg er den heldige vinder. Hvad for noget siger du? Jamen, jeg er ikke helt sikker. Jeg er kun sekretær. Men jeg kan lige hente, ja. Jeg kan lige hente min chef, Max, som styrer den her kampagne. Hvilken kampagne? Jeg bliver kun betalt for at snakke med dig. Jamen, hvilken kampagne drejer det så om, inden du tilkalder din chef? Okay, jeg tilkalder lige min chef. Ja. Hej, er det her Åse? Nej, det er Pauli. Pauli? Ja. Jeg bor her. Nå for sådan. Men nu skal du høre, jeg skal have fat i Åse. Hvorfor det? Fordi hun er den heldige vinder. Ja. Ja. Hun er den heldige vinder, eller hvad? Jamen, jeg er ikke helt sikker. Det er min chef, der styrer den her kampagne. Han hedder Max. Nå, hun er en heldig vinder af noget, du ikke ved, hvad er. Ja, det er ikke mig, der styrer kampagnen, skal du se. Jamen. Nå for søren. Hun sidder her ved siden af mig. Hvis du ikke kan fortælle, hvad hun har vundet, så er det nærmest ligegyldigt. Men Pauli... Hedder du Pauli? Nej, jeg hedder Pauli. Nu skal du høre her. Jeg henter lige min chef. Ja. Max! Hvad er der?
Pauli er i telefonen. Han er den heldige vinder. Oh my god. Oh my god. Er det Pauli? Hej, det er Max. Ja, du er den heldige vinder. Jeg vandt. Du får simpelthen lov til at bestemme, om jeg må gå ud på vejen og koge lidt, eller om jeg skal blive inde. Det synes jeg også, det er i orden. Ha' en god dag, Pauli. Jeg tror faktisk, Pauli han var inde i, at jeg skal gå ud og lave noget kogeren på vejen. Lige sige, du fik alt det der med. Ja, det tror jeg. Så den næste, den tænker jeg faktisk, at I følger får lov til at bestemme, fordi... Eller, ved den her video overhovedet giver nogen mening. Så som I kan se, så står vi herude ved bilen. Jeg tænker, I godt kan regne ud, hvad der skal til at ske. Hej. Så, jeg smider et billede op på min Instagram. Hvor jeg så tager et billede af mig af bilen, og så sætter jeg sådan en... Sådan en lille meningsmåling igen, hvor man kan skrive ja eller nej. Og så må vi se, hvad folk siger jo. Er det et billede? Der er bare naboer med. Så jeg har lige taget sådan et billede her, der spørger, om jeg skal tage ud og køre en tur i bilen. Ja. Så folk har selvfølgelig stemt på, at jeg skal tage ud og køre en tur. Altså, hvad havde jeg regnet med? At jeg skal gå ind igen? Okay, det er sgu da nemt det her. Shit! Det her, det er alt for nemt. Jeg kan slet ikke beskrive, hvor nemt det her det er. Okay, hold kæft, det er nemt der. Jeg kører! Jeg kører i bil, mand! Okay, så prøv at se her. Kan I måske det her? Nej, det tænkte jeg nok. Eller måske det her. Og det her, det skulle være en udfordring. Ha! Der er ikke noget bedre end bare at køre en lille tur i sin bil. Pas på! Here comes Max, man! Ejsa! Okay. Okay, jeg kan slet ikke... Jeg kan slet ikke beskrive, hvor nemt det der var. Altså, jeg troede det her, det ville være en udfordring. Overhovedet ikke. Mega nemt for to-do-listen. Så jeg står simpelthen her i mit fine køkken. Men jeg kan simpelthen ikke beslutte mig for, om jeg skal lave friske, dejlige, cremede pandekager med det fineste tilbehør. Eller om jeg skal hugge min hånd af med den her kniv. Og hvem har ikke prøvet den her situation før? Altså... Åh oh, gud! Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre! Giv mig et tegn, hvem der skal bestemme det! Hjælp! Jeg har det! Og det kom bare til mig af mig selv! Naja! Åh, Naja, kom nu! Jeg beder dig, Naja! Jeg beder dig! Altså, jeg magtede ikke lige at lave pandekager, så det blev altså bare lige til en gulerod. Tusind tak, fordi I gad at se med. Det betyder rigtig meget for mig. Og vi ses i en anden video. Ha' det rigtig godt. Husk. Smid et like på videoen, fordi det har altså fucking lang tid at finde den her video her. Subscribe. Det er også altid vigtigt. Vi ses. Jeg har glemt at skrive 100. Ej. Efterklip. Du kan godt forstå, hvad jeg siger. Ja. Så nu vil jeg have fundet en ny look. Fucking lort. Jeg har det! Og det kom bare... Ah, okay.